Okay, så skal vi se Love igen fra Tyr Infinity Athletics fra Sverige. Og det der faktisk har været fedt at se her ved Tyr Infinity Athletics, det er, at altså nærmest alle deres hold er kommet ind i sådan vidt forskellige uniformer. Vi har haft nogen, der har været hvide. Dem her har den her sådan open shoulder. Noget pink bows. Som god måde lige sådan at differentiere i de forskellige hold også. Og de har faktisk sådan et lille form for sådan en kick med. Det ser fedt ud. Det kan jeg godt lide. Og igen, de er jo også mega tydelige, der står. Ja. Så virkelig flot at kontrollere på, og det går ikke for hurtigt. 22 udøver. De forfylder virkelig også godt op. Ja. Det ligner det en stærk åbning, vi er henne i her. Okay, fedt. Ja, virkelig fedt. Drop to split i jorden, direkte op til base, direkte ud i pyramide. Der spildes ingen tid her. God smidighed hos flyersne her. Og god brug af motion. Også der med tumbling. Wow, virkelig flot. Ja. Det var virkelig også clean. Ja. Det har virkelig været en stærk rutine så far. Hold da op. Jeg kan ikke engang nå at tælle, hvor mange vi har heroppe her. Flotte aerobisk. Det var, altså, jeg tror, det var 11 aerobisk, vi så lige der. Ja. Fedt. Det her, det er en rutine, der bare... Den ser bare wow. Det kan vi. Ja. Og igen det her med, at vi står med et youth novice hold. Det er lidt begrænset for, hvor meget man egentlig må gøre. Men de får virkelig sådan gjort brug af alt, og de er super skarpe. Det får det til at se så fedt ud. Split igen. Op i lip. Og en lille tik. Hold da op. Flot. Man kan godt se, at trænerne er glade. Det er forståeligt. Fede motions igen. Virkelig flotte heel stretches. Ja, så står vi med 7 heel stretches her. Og det var heel stretch på begge ben. Kom så. Virkelig flot reddet. Virkelig flot. Det var lige ved ikke at ske, men det skete. Virkelig godt. Og de forstår virkelig også at have gang i rutinen. Der Ja. sker noget hele tiden. Ja. Og de er gode til det her med at kigge ud. Ja. Flot. Virkelig flot. Og igen, gode til at holde. Ja, Og hit zero. der er hit zero. Det er der heller ikke nogen tvivl om. Altså. Nej. Det var flot. Kæmpe high five til skarpe motions herfra. De er så glade, at de er ved at glemme at tage deres props med ud. Ja. Så må der nogen stå og tage dem.